Mamma mia. Hej venner. I dag skal vi lære at lave en super lækker tartar. Altså, vi er godt nok i det mest isolerede ø i Danmark på Anholt. Men man kan godt få basilikum og tomater og alt muligt lækkert heroppe. Så jeg har ladet mig inspirere mig af sådan Sydeuropa. Og det er også derfor, jeg har lavet sådan sat lidt op med lavendler og citroner og alt det andre lækre ting og sager. Så i dag, der skal vi lave tartar. Når man laver tartar, så kan man bruge forskellige stykker af udskæringer. Jeg har valgt at gå videre med en kalveinderlår, men du kan også bruge kalvemørbrad, oksemørbrad. Du kan bruge vildt kød. Det vigtigste er, at kødet ikke indeholder særlig meget bindevæv. Altså, det ikke er sådan en sej stykke kød. Så kødet skal være mørt. Så typisk vil man bruge de reelle stykker af dyret, som også er egnet til at stege. Lad os komme i gang. Jeg har mit kød her. Jeg er nemlig lidt bange for fluer. Dem er der altså en del af her på Anholt. Specielt i år, så har vi vores kød. Vi starter lige med at skære senerne af. Her lidt der. Det her kød skal jo spises råt. Derfor så er det vigtigt, at der ikke er sener med. Da jeg var elev, der havde vi tartarrøret ved bordet. Så kom der sådan en vogn, hvor så at man kunne vælge, hvad der måtte komme i ens tartar. Og så tjeneren rørte den så ved bordet. Meget fransk at gå ned af en franskmand, selveste Jérôme Valard. Og så rører en tartar derned. Sådan. Og hvis jeg denne her, den har lidt her. Altså igen, det er ikke fordi det er verdens ende, at der er lidt senere i, men fjern det værste. Så tager vi kødet her. Det er vigtigt, at du har en super skarp kniv. Først så skærer vi nogle tynde sådan filer her. Man kan lave tartar på forskellige måder. Man kan bruge en kødhakker. Man kan også godt skrabe kød. Det vil sige, man gør sådan her. Man kan også godt skære det. Jeg kan faktisk personligt godt lide de tartar, der sådan er skåret i bidder, hvor det er, at man kan mærke og fornemme kødet. Det er faktisk også sådan, jeg har fået det i Italien, det gang jeg har fået det, hvor det er, at det kører kødet igennem en grov kødhakker, eller skærer den sådan ret groft i hånden. Det, der også er imponerende, det er, når man laver tartar, så er det som om kødet vokser. Altså, det bliver til rigtig meget lige pludselig. Så, nu har jeg flerene. Dem tager jeg så og skærer i nogle lange strimler. Og når du har ingredienserne til en tartar, så kan du faktisk lave dem alle steder. I og med, at der ikke er noget, der skal tilberedes, så er det altså lige ud af landvejen. Så skærer vi det lige i den anden led her. Sådan. Så herfra, hvis du synes, det skal være finere, så kan man lige flade det ud, så man får et bedre fornemmelse af det. Sådan. Så skifter jeg over til kokkekniven, og så kører vi bare, ligesom når vi hakker finhakket løg. Sådan. Så tager vi kødet her. Lige samler den en gang. Og kommer det i vores skål. Nu skal vi komme nogle forskellige ting i vores tartar, for at få den til at smage af det, vi synes, den skal smage af. Man kan røre tartar på mange forskellige måder, og rigtig mange forskellige land har deres udgave af tartar. Faktisk så mener man, at tartar kommer fra tartar-tyrkerne, som i gamle dage lagde kødet under sædet på deres heste, så når det red på den, så blev det sådan hakket, og så har man så spist det. Jeg tager lidt kapers. Du kan bruge noget, der ligesom er syltet for at give noget syre til retten. Der synes jeg, både salt og det her syre fra kapers er genialt. Og husk, at når du åbner sådan en dåse med kapers, så gem kapers vandet. Det er altså et virkelig, virkelig god smagsgiver. Sådan. Det skal ikke være særlig fint, det her. Kommer vi kapers i. Vi tager også en halv løg. Ikke særlig meget, men en lille smule vil være rigtig, rigtig lækkert i en tartar. Her går jeg videre med det her lækre, fine, hvide salatløg her. Den er simpelthen så lækker, saftig. Den virkelig behagelig løgaroma, den har. Det kan vi godt bruge sammen med vores kød, kapers og tomat. Først så halverer vi den. Den ene halve, det tager vi og hakker fint. En lille bitte smule finhakket basilikum. Meget lidt. Man skal altså ikke gå ind og overdøve det hele.
tager en lækker citron her. Og så tager vi vores vand her. Så river vi en lille smule citronskal på her. Lige for at give noget friskhed. Det er ikke meningen, at din tatar skal være sur, men den skal have lidt frisk syre. Cirka en spiseskefuld. God ekstra jomfru olivenolie. Sort peber. Og en lille nip chiliflakes. Og en lille teskefuld dijonsennep. I Italien, der kommer med sådan en lille smule finhakket anchovsa i tatar. Det har jeg ikke her. Jeg kan godt have købt det, men jeg har noget, der er endnu vildere. Jeg har det her hvide soja. Det her, det har så meget umami i sig. Altså, man skulle tro, at man har taget en hel ko og kogt det helt ned til en flaske. Det smager af kød i sin vildeste form. Så det tager jeg lige og kommer en lille smule af. Og hvis ikke du har sådan en her, kan du bruge en lille smule light soja. Sådan. Ikke særlig meget. Nu skal vi vende vores tatar sammen. Når vi vender tatar, så er det stille og roligt. Og en tatar skal altså laves og spises friskt. Så ikke noget med at lave den og så spise den dagen efter. Den skal altså laves og spises med det samme. Og alt skal selvfølgelig være frisk og det højeste kvalitet, når du laver en tatar. Kommer lige en lille bitte nip salt. Men husk lige at smage, inden du kommer salt i, fordi de her kapers kan være utrolig salt. Og så den her hvide soja også. Stille og roligt med salten. Vi skal kunne smage det hele. Sådan. Nu skal vi anrette. Vi laver en rustik anretning. Ej, hvor ser det lækkert ud. Fantastisk friskt og lækkert. Det er en form for en kødsalat, ikke? Det kan man ikke rigtig komme udenom, men når man egentlig skal have det. Det er super lækkert at få serveret sin tatar med et sprødt element. Det kan være ristet brød, det kan være brødcroutoner. Jeg synes noget chips, det vil være meget passende til den her. Så jeg har nogle lækre, grove kartoffelchips her. Som afslutning, jeg afslutter lige med noget friskværnet sort peber. Så skal vi smage. Mamma mia. Det er så frodigt. Stop. Altså, man kan lave tatar på 1000 forskellige måder, og det her, det er en af de rigtig gode måder at lave den på. Tak for, at du har givet med. Jeg håber, at du er blevet inspireret, og jeg håber, at jeg har hjulpet dig lidt til at finde ud af, hvordan du laver en tatar. Som sagt, så kan du lave tatar på 100 forskellige måder, så lad være med at holde dig tilbage til en opskrift. Det med at lave kødsalater, det er ikke noget, en opskrift skal bestemme, hvordan det skal være. Det er hjertet, der bestemmer den slags. Opskriften, det finder du som sædvanligt her under videoen, og smagen skaber du i dit eget hjem. Og har du lyst til at købe det her kniv, jeg har, så kan du også lige kigge på linket under videoen. Der kan du bestille den direkte hjem til dig. Ha' det godt.